Det var altid spændende at komme på landet igen. Peter var spændt på, om der var sket nogle forandringer, mens han havde været væk. Peter havde aldrig set så mange blomster ved Bills hus før. Den er virkelig flot, jeres have. Det er takket være Renkins kompost. Peter forstod ikke, hvorfor Bill blandede jord. I jorden. Kompost er ikke bare jord. Tag blade, græs, gamle madrester. Så bland det i et hul med luft, jord og vand. Kompost! Det lugtede ikke af madrester. Det er mad til planter. Ja, for planter bliver også sultne. Der var nok til deres egne planter. Men hvad med de stakkels planter i lobbyen? Hvad med alle de andre udhungrede planter? Peter var nødt til at lave nok til dem alle sammen. Sikke en underlig drøm. Hunsen havde tænkt over det. Al den jord og en abe måtte resultere i, at noget blev snavset. Og han skulle nok finde det. Jeg har da ikke købt jordbær. Hunsen kunne lugte et træ. En vandmelon. Et vandmelontræ. Spaghetti? Nej. Frugt? Frugtgetti? Hvad? Hvor? Hej, Hunsen. Din snude må da kunne opklare det her. Hunsens snude var det perfekte redskab til den her opgave. Hvorfor står min melkrukke her? Peter? Peter, man kan godt lave kompost i byen. Bare ikke indendør. Det kræver den rigtige bøtte. Så den får den rigtige mængde luft og lys. Og ikke lugter. Eller giver mig underlige drømme. Vi kommer til at have en masse kompost i overskud. Var der nogen, der sagde kompost? Mine tropiske planter kunne godt bruge noget kompost. Kompostbøtter! Åh, det ville mine te-roser elske. Et par uger senere havde huset de sundeste planter i gaden. Peter?